Jo, som fodboldspiller, der tror jeg ikke, du kan opnå noget større i Danmark. Så det var en stor ting, og det er en glædelig ting. Og det er helt klart noget, jeg har arbejdet hen imod de sidste par år. Er du virkelig en lille smule rørt op på scenen også? Er det en forløsning for dig? Det, der har været en forløsning for mig det her år, det har været, at jeg ikke har været ramt af nogle dumme skader. Jeg har haft et stabilt år uden de store skader. Jeg har fået masser af spiltid og holdt det niveau, jeg ved, jeg kan holde. Så på den måde har det været en forløsning. At det så medfører, at jeg får en pris, det er så en bonus. Netop skaderne, dem nævnte du også på scenen, når du sagde engang, hvem gjorde det, at du måske ikke troede på, at du ville nå hertil. Har du været tæt på at smide håndklædet i ringen? Det har jeg, op til flere gange. Men det er sådan noget som den her, der holder en i gang, og det er sådan noget som den her, der ved, at du ved, at du har noget at arbejde hen imod. Så på den måde så er det endnu federe at stå her i dag. Det er jo en individuel pris, du har vundet, men når nu fodbold er en holdsport, så kan jeg godt tænke mig, at du lige prøver at fortælle os, hvem sådan i løbet af din karriere har hjulpet dig længst? Hvem har gjort den største forskel for, at du er nået så langt? Det er svært at sætte en enkelt person på, men først og fremmest min familie, altså de støtter mig 100% i alt, hvad jeg går ind i. Og flere holdkammerater kan jeg også nævne. Du skal have støtte rundt omkring dig, ellers så kom, du gør det ikke alene. Du kommer ikke så langt alene. Det må man bare indse. Du er nødt til at have noget støtte omkring dig. Nu ved jeg også, at du er ekstremt selvkritisk og går meget op hele tiden at forbedre dig. Nu er du blevet kåret til Danmarks bedste. Hvad kan du stadigvæk godt tænke dig at blive bedre til? Jamen det hele. Altså i princippet det hele. Det er jo derfor, jeg træner hver eneste dag. Og jeg føler også, at jeg har mere at give. Jeg føler, at jeg har mere at give til dansk fodbold, og jeg føler også, at jeg har mere at give til min klub.